EMU har en missionsformulering, som bygger på et vers, som står i Galaterbrevet, kapitel 2, vers 20, og det vil jeg gerne starte med at læse op. Der står, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. For mig der har det her vers to betydninger, som jeg gerne vil dele med jer. Den første betydning ligger i de første ord. Jeg lever ikke mere selv. Det betyder faktisk, at det liv, jeg har, det er ikke kun af mit eget mere. Det er faktisk også Guds liv. Gud han er en del af mit liv. Den ret, der har Gud, den har Gud købt sig til. Han har betalt dyrt for retten til at være en del af mit liv. Jesus han er død for mig. Han har taget den straf, jeg skulle have. Han har betalt en høj og stor beløb. Han har betalt i blod for at få lov til at være en del af mit liv. Så nu er han en del af mit liv. Det har han købt sig retten til. Ikke bare en del af mit liv, men han er herre i mit liv. Har du nogensinde tænkt over det? Hvis du har taget imod Jesus som din frelser, har du så tænkt over, at nu er Kristus en del af dit liv? Han er herre i dit liv. Så det liv, du lever nu, det er ikke længere kun dit eget, men det er også Guds. Det er han råderet over. Har du tænkt på det? Og hvad betyder det? Den anden betydning, som det her vers har, ligger også i de første ord, jeg lever ikke længere selv. Du kan også læse på den måde, at jeg lever ikke længere alene. Det liv, som jeg lever som kristen, lever jeg ikke alene. Der står endda i det næste del af verset, Kristus lever i mig. Så Jesus er ikke bare tæt på, men han er faktisk ligefrem i mig i mit liv. Hver eneste dag, i din hverdag, i skolen, på arbejdet, hvor nu du end er henne, så er Kristus med dig. Ikke bare tæt på dig, men han er faktisk med i dit liv. Han lever i dig nu. Så det liv, du lever, det lever du ikke alene, men Kristus, han er der med hele sin kraft og med hele sin magt. Og han taler igennem dig. Det er ham, der taler. Så lad ham få lov til at tale. Mission er ikke først og fremmest noget, vi skal gøre, men det er noget, vi er. Det kan jeg sige, fordi verset her fortæller mig, at Kristus han er i mig, og det er ham, der gør forskellen. Det er ham, der taler igennem mig. Derfor er jeg i mission. Ikke på grund af noget, jeg selv gør, men ved at lade Kristus få lov at få plads i mit liv. Lad ham få lov til at tale igennem mig i mit liv. Du har hele himlens kraft i dit liv, i Kristus. Har du nogensinde tænkt over det? Det er en fantastisk frihed, det er en fantastisk god ting at vide, at mission, det er bare at lade Gud komme til i dit liv. Det er at lade ham tale igennem dig. Lad Gud få lov at komme til. Det er missionen.